Jeg hedder Esben. Jeg har været her i foråret 2025. Jeg var ikke rigtig nået dertil, hvor jeg skulle ud og opleve verden endnu, så jeg tænkte, jeg vil ud og opleve Danmark lidt mere. Og der synes jeg bare, at bosætten lå virkelig godt. Vi ligger virkelig tæt på skoven. Jeg har ledt efter udendørslivet, så jeg har haft mange udendørsfagene friluftsliv, hvor vi har været ude og vandre og overnatte udendørs i shelters. Så har jeg haft træklatring og fået træklatrecertifikat, hvilket jeg synes er meget fedt. Jeg har selvfølgelig klatret i træer som lille, uden udstyr og sådan noget, men i de her træer her, der skulle vi selv komme op i 10 meters højde. Der er ikke nogen grene rigtigt, du kan holde fast i, så det er med hjælp af udstyr og reb. Hvis det er, at man leder efter at udfordre sig selv, tage på højskole, for det er en meget god oplevelse, og man udvikler sig rigtig meget på mange parametre, selvom man ikke vil tro det i starten. Så har jeg aldrig rigtig været den mest ekstroverte person. Vil jeg finde nogle ordentlige venner, eller vil det bare være sådan et halvt år, jeg prøver på sidelinjen? Men det er der, hvor jeg synes, at lige meget hvilken person du er, at de er meget velkomne og kommer med, og så får du den bedste oplevelse nogensinde.